Efter 2 nederlag har jeg valgt kun at se fremad. Jeg er jo heldig, så hvis jeg skraber hver dag, så skal min gæld nok blive indfriet. På vej ned til den lokale kiosk støttede jeg på en gammel klassekammerat fra folkeskolen. Jeg spurgte Grundtvig, hvordan det stod til med ham, og han forklarede mig, at han netop var blevet færdiguddannet gynækolog. Tænk engang, at Grundtvig havde fået titlen som læge, og glædeligvis ikke en tandudgave af slagsen. Nysgerrigt spurgte jeg ind til, hvad sådan en titel skraber sammen på kistebunden, hvortil han svarede: heldig nok, jeg gør det jo ikke for pengenes skyld. Jeg beundrede Grundtvigs uselviske holdning. Tænk engang at være så passioneret omkring sin levevej. Man skal aldrig gøre noget for pengenes skyld. Det er mit nye mantra. Tak, Grundtvig. Fuck. Jamen, så prøver vi igen i morgen.